Er der noget, vi danskere kan lide at tale om, så er det vejret. Så hvorfor ikke få de nyeste informationer via en vejr-app? Her er den vejr-app, som jeg synes er bedst. Vejret er noget, man altid kan tale om, og det er selvfølgelig også rigtig praktisk at vide, hvordan vejret det bliver i den nærmeste fremtid. Der findes uhyre mange vejr-apps til Android og iOS, og jeg har også prøvet rigtig mange, og her er den, som jeg synes er bedst, nemlig OneWeather. Det er en vejr-app, der er både populær og har fået utrolig gode anmeldelser, og det forstår jeg godt. Her der finder du de mest almindelige funktioner som dagens vejr, delt op efter time, og man får blandt andet info om sigtbarhed, fugtighed, UV-indeks og risiko for nedbør. Man kan få en prognose for 7 dage frem, og man kan også få vist på, hvilket klokkeslæt solen står op og går ned. Appen er lækker i designet, har også videos med masser af relevante informationer, og har du smartwatch med Android Wear, så understøtter appen også det. Rejser du meget, så kan du gemme op til 12 byer i appen, så du altid er opdateret med vejret i de byer, du rejser til. Jeg synes også, OneWeather har et flot design. Det er pænt og overskueligt lavet. OneWeather kommer i en gratis version, og for lidt håndører, så kan du betale for at slippe for reklamer. Jeg synes, appen gør det rigtig godt med relevante og også præcise informationer, der vises på en fin og overskuelig måde. Men der findes som sagt rigtig mange vejr-apps til iOS og Android. Vi har lavet en stor guide til mange af dem, som du finder på mobil. Klik på linket her under playeren. Husk at abonnere på vores YouTube-kanal, så kan du ikke glippe den her slags guides til de nye smarte apps, der kommer på markedet. Og du kan heller ikke glippe af test og konkurrencer til en masse fede præmier. Vi ses. Det er ordene. Hej hej.